nu. Ja, hej! Nej! Jeg skal være fast. Ikke lad de der hurtigt med nu. Der er sådan en lige. Stop. Dem der vinder, de får dem her. De får sådan en her. Ja, de får den. Popcorn! Her, spis den, Kasper. Det er ikke engang. Nå, okay. Så er det opfører det. Okay, nu vil Kasper lige hurtigt sige noget. Lad være med at smaske. Det er klart. Og det er faktisk på YouTube det her, så det er helt værd. Okay. Hvem kan sige 1 minut for 47 popcorn? Ja, det er. Hold nu din kæft. For selv, man skal sætte dem før, det gør det. Okay. Alle dem, der vil spille med mig, de går bare, de skriver en lille ting ned i kommentaren, og så, Alle der. I skriver noget ned i kommentaren, og så kan I jo bare skrive jeres Minecraft-navn. Og så kan I spille med mig. Vi ses på Minecraft. Yeah! Woohoo! Woohoo!